Hej så alle hestetosser, anatosser. Hvad så? Yes. I dag der skal vi kigge på opdateringen, som blev opdateret i går. Ud til alle, der ikke lige har set den opdatering. Ja. Men vi rider her om bag ridehuset. Yes. Vi rider bare afsted. Hvorfor er der sådan? Det må de finde selv om. Nå, men vi skal egentlig se den nye opdatering, og det er sådan ispalads, som kun er den, i den her uge. Så det er jo bare fedt. Men ispaladset, det er det er faktisk ikke så interessant. Men til alle jer, der ikke startede i, jeg tænkte bare, hey, hvor vil jeg sige det? Og mig og Savannah, vi lavede den faktisk også i går, men min klip, de blev slettet, og jeg ved ikke lige, hvad der skete for det. Lidt trist, men ja. Men vi skal nok lave en video på næste uge, til hvor den nye by kommer. Det er stort. Der laver vi nok lige lidt klip og sådan noget. Yeah. Nå, men her det er i hvert fald ispaladset, og der er meget fedt her, eller så fedt er der vel heller ikke, men herovre, nu der er lige en turist, eller guide til en turist, her til venstre, der ser I, de sidder, små sæler, sælbasser, prøv lige hvor nuttet kan man være, nutte, nej, og til højre, det er nogle danske. Ja, det er bare noget vi siger. Nå. Men herhenne ser I den lille shop. Jeg ved ikke om den kan man sige. Lad os komme videre med rundvisningen. Nå, men så hvis man rider lidt herop, så er der sådan et hul ind, som du så kan få sådan en god udsigt her. Og de lidt dukker til. Yes. Så kan man altså ride herop. Man skal ride op via midten. Yes. Så kommer du bare herud igen, hvor du også kan tage en dykkert. Og nu skal vi op på det store istap, som er altid vandet altid sådan. Ja, det synes vi, der er et sjovt sted. Nå. Se, det er sådan et istap. Og den er jo faktisk pisse sjov at hoppe ud frem. Nå, men det er sådan alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Men ja. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video, og jeg håber, I kunne lide min serie. Og I må selvfølgelig huske at sende mig en udfordring, jeg har kunnet. For 5, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I fik nogle flere. Jo, lov. Nej, okay, ja. Men, når jeg når 60 abonnenter, så går vi... Ej, det ved jeg ikke. Jeg går bare i gang med udfordringen, men please husk at sende mig dem. Det vil gøre mig mega taknemmelig og glad. Men ja, det var altså den her video. Vi ses.